Goddag alle sammen. I den her video skal vi øve os i, hvordan vi tæller videre med plus. Det første regnestykke vi har her, det er 5 plus 3. For 0. og 1. klasse kan det godt være lidt svært. Men jeg viser en lille sjov ting, en fidus, som gør, at det bliver lidt nemmere for jer. Det første tal vi har, det er 5. Vi kommer faktisk gerne til tælle på fingrene til at komme væk derfra. Og der vil jeg hjælpe jer med en lille sjov ting, som kan begynde at være på vejen derhen. Så det første tal vi har, det er 5. Sådan her med fingrene. Dem har vi nu i hånden. Vi har 5 i hånden. Så står der plus. Det betyder for mere. Hvor mange mere får vi? Det er rigtigt, vi får 3 mere. Så skal vi tælle 3 videre fra 5. Så næste tal det hedder 6, 7, 8. Så svaret her er 8. Og Mark, nu bliver det altså store tal. Næste, ja det bliver rigtig identisk stort. Næste hedder 14 plus 7. Det er svært. Det kan jeg ikke. Jo, hvis du kan det her. Og hvis vi øver os i vores taltavle, så kan vi. Det første tal hedder 14. Så vi har 14 i hånden. Så skal vi plus. Så vi skal få flere af dem. Og vi skal have 7 mere. Så tæller vi 7 videre fra 14. Næste tal hedder 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Og 21, det er altså et stort tal. Ja. Men der kan matematiksproget hjælpe os lidt. For det er det første tal, vi siger på dansk. Det er enerne. Og det her, det var 1 og 20. Så det første tal, der skal stå bagerst, det er et 1-tal. Og så er det og 20. Det er 2-0. Så det skal være et 2-tal. Så det er den måde, vi skal gøre det på. Øv I at tælle videre. Fordi med at tage den her, og tage plusstykkerne i hånden, og have med, så bliver matematik meget nemmere. Kan I have en god dag. Hygge!